Wow, nu er lige en sten. Så er vi altså på vej i FIF. Vi har et minut, til vi skal være der. Så det er derfor, Kirsten og jeg, vi simpelthen er på farten nu. Vi har et lille arrangement i klubben i dag, hvor vi skal til Frederiksberg Rådhus. Og der vil så være nogle... vi løber selvfølgelig dertil. Og så vil der være en labyrint, og inde i den labyrint er der så gemt en masse gaver. Så alle løberne, de bliver bare snuppet løs og kan give den gas og vinde de her gaver. Så jeg tænker, det kunne også være meget sjovt for jer lige at se. Men nu vil jeg så lige først på vej over til FIF. Så er vi kommet herover, og prøv lige at se, hvor mange der har nissehue på. Jeg har selvfølgelig glemt min, desværre. Det må vi have til gode til næste gang. Jeg kan også se på sig, Ralf. Der er ret glat hos dig. Der er Ralf. Lille nisse. Det er pissegodt, også på banen. Men det er alle de fremme. Det ser, hvor mange nissehuer, der gemmer sig iblandt. Det er meget hyggeligt. Jeg lægger lige væk, og så siger vi lige, hvad vi skal. De skal også lige give et ord til det hele. Det er min tur. Det er sådan set lige billigt. Det hele er godt. Det får jeg sammen med en igen. Nu er det lige blevet sagt, så det er de pakker, som Ralf og en anden, de kommer til at gå og gemme ind i labyrinten. Og jeg kan ikke huske sidste år, om der var en pakke til alle, eller om der bare blev givet frit løb. Men ellers så kan det være, at jeg skal ind og se, hvor mange pakker jeg kan skrave sammen. Så er der en gratis spillegave eller julegave. Tænk, så bliver julen lidt billigere. Nu ser vi. Jeg tror, at der er maks. En, man kan finde, sådan, så der også er lidt færre, og alle de faktisk også få lidt ud af det. Men uanset hvad, så er det et meget sjovt koncept. Det er altså julenisseløb, vi har, og det er også derfor, at der er så mange, der har nissehuer på. Jeg har glemt min, men jeg havde også pis travlt. Det er hold 2 og hold 1, der er samlet, så vi skal bare den vej. Så jeg tror egentlig, at jeg filmer først, når vi kommer derop, for der er lidt mere løs, eller så er det... Der er ikke så meget lys her. Det bliver sådan en mørk blok. Ja, vi ser det. Jeg ved det ikke helt. Nu løber vi i hvert fald afsted. Og der er Jesper. Han har både julelys og hue på. Så, okay. Vi løber. Hej. Der er vi Kirstines hold, der kommer der. Det var ikke det juletræ, men jeg synes nu alligevel ikke, at I skulle gå glip af det. Det var meget pænt. Lige om lidt, så skal vi... til højre, så går det faktisk ikke specielt lang tid. Så er vi der, så tjekker vi lige ind igen. Så har vi fundet endnu en vej, der er rimelig køn, og der løber vi altså. Det er meget hyggeligt, om man siger. Det er også derfor, vi gør det i klubben, for at bringe folk lidt sammen, fordi at i dag er der ikke rigtig noget træning. Det er bare jog. Altså, vi har løbet 18 minutter, tror jeg, når vi kommer derop. Så det er jo ikke... Det er ikke en lang tur, så bruger vi også noget tid deroppe og sådan noget. Så skal vi gerne direkte hjem igen, sådan så vi ikke skal ud på sådan en 8 km omvej, så vil vi aldrig komme tilbage til FIF, før klokken den var 8 eller sådan noget. Men nu er vi der så om 800 meter. Se lige et pænt juletræ, der er i baggrunden. Nu er vi kommet frem, og der er nogen, der går og laver nogle lunches og sådan lidt. Så herover der er kaffe og kage og... Ja, I kan lige se det selv. Lidt kakao, lidt kaffe, nogle småkager. Ej. Ej, en flottere fyr, hva'? Skål. Skål. Tak for det. Ja. Skål. Ja, det er godt. Skål. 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 Ja, det er skide godt. Så er vi altså løbet fra stedet nede ved Rådhuset, og står lige nu, det kan man slet ikke se, men lige herinde bag mig, der er sådan en labyrint, og nu skal vi ind og finde så mange gaver som overhovedet muligt. Lige nu står vi lige og venter på alle de andre løbhold. Jeg ved ikke lige, om jeg kan filme det, eller så må jeg prøve at holde den, så kan I bare ikke se mig, så skal jeg filme den sådan her. Jeg venter den om, så kan jeg også se noget selv, så der kommer også lige en der. Så lad os se, hvor mange pakker vi kan finde. Der er kommet lidt regler på. Det er én pakke per person. Jeg troede, jeg skulle ind og finde dem alle sammen, så jeg finder bare en, og så går jeg ud igen. Jeg er ikke træner. Jeg er hjælpetræner. Ja, alle sammen kan høre.
Det er 42 gaver derinde. Området strækker sig, og I kan se træerne, de store træer. Hele vejen ind. Det er helt dernede. Det er det der. Og helt dernede til. Og det er der rigtig inde. Og de ligger i en højde af sådan her. Ja. Måske også helt nede, siger Bjarne. Det er jeg ikke. Det kan ligge over det hele. Hvis det er Bjarne, så er det hele heroppe. Så er det høj, ja. Han er høj. Det er, tror det er fire, fem indgange. Det er nogle indgange derhenne. Det er en indgang her, hvor man kan løbe den vej og den vej. Og så er der en indgang derhenne også. Og I skal huske at komme ud igen. Ej, ja, vi gemmer os derinde. Nej, jeg har fundet én gave. Så kom I herud. Man kan max tage én gave. Og det er nogle gaver, som vi snakker lidt om. En BH til Jonas, hvis han finder den. Jeg kan godt bruge en BH. Sådan. Andre, de kan være heldige. Og der er ikke alle sammen kan få, så deler man selvfølgelig med de andre. Og det er så, man har nogle gaver, man ikke kan bruge. Giv det til nogen, der kan bruge det. Det er bare for sjovt. Hvad farve papir er der? Det er lyst, blå, lyst papir med nogle juletingeltangel på, og så er det sølvbånd på. Jeg tæller til ned fra 5, så får I lov til at gå i gang. I kan selv vælge, hvor I går hen. Hvad farve er med hul? 5, 4, 3, 2, 1, go! Hold kæft, mand! Så skal vi bare finde en pakke. Så, der er blinkgød. Der kan vi godt komme igennem. Og det kunne man ikke helt. Gave. Hvordan fanden ser de ud? Hvor langt inden er de? Gave. Der var en. Der er en der. Se lige, om vi kan finde en mere for sjovt. Og jeg er godt nok kommet langt ned nu. Det er sgu lidt svært at se, men nu skal jeg jo sådan set ud igen. Jeg har fundet en min pakke, og jeg kan absolut se ikke en meter. Det kunne være, at vi kunne se, om der var en mere. Det gik godt nok lidt hurtigt. Jeg skal også se, om jeg overhovedet kan komme ud igen. Se, fordi det her, det er en blinkgyde, og her har jeg... Jeg er det sikker på, at jeg har været her. Så skal vi se, om jeg lyser lige den her vej. Hey, kan jeg komme igennem her? Nej, det, jo, kan jeg det? Nej, det kan jeg ikke. Her kan jeg komme ud. Jeg kan høre nogen den her vej. Der er skrot her. Jeg kommer også en løbende der. Jeg vil bare lige finde midten. Jamen, jeg har fundet en. Jeg har også fundet en der. Jeg skal bare ud nu. Jamen, du får vejen til midten. Ja, nå, okay. Jamen, det er godt. Jeg kan se bygningen der. Jamen, det er midten, du kan. Nå. Så er vi kommet ud igen. Der er en gave. Kirstine har også en. Jeg ved ikke lige helt, om jeg fik det filmet. Men både Henrik og jeg, vi løb ind. Der var sådan et hul. Og så var der bare et stoltråd hen foran, og så er det lige her. Jeg tror endda, man kan se det. Jeg er lidt hævet. Braver ind i det, fordi jeg jo skulle ind og have den første gave, mand. Og det gjorde sindssygt ondt, men nu skal vi se. Jeg tror, Christine har fået et par sokker, og jeg har nok fået... ja. Jeg har fået en fucking nissehue. Det mærkes sådan. Nej, nu er jeg klar. Det er min julegave. Ja. Jeg har gættet på, at det er en nissehue. Hvad? What? Hvad? En gave? Hvad sker der? Det er en Nike-løbe, ja. Hvorfor? Hvad er det for nogle? Jeg håber, det er til mand. Ja, så har du en dame, der kunne få den. Det er til en dame? Ja, hun passer sikkert hende. Jeg har lige fundet ud af, at det var til en mand. Og Christine, hun fik sokker 40-42, så dem har jeg også fået. Det er en skidegod dag, det her. Det er simpelthen den bedste. Skal jeg lige tage en thumbnail? Så er vi kommet tilbage, og vi...
Vi skal da ikke lade os stoppe af, det er lidt koldt, så vi laver frikadellen. Og nu brokker de så, at jeg står og filmer sammen, og det hælder ned og ligger. Det blev til 8 km, så lige nu ligger vi og laver frikadellen og venter på, at Christine kommer hjem. 10 sekunder!